Det, jeg tager med fra mit praktikophold hos Schønherr, det er, at man som 6. semesterstuderende sagtens kan levere varen på en professionel tegnestue. Vi synes, vi får rigtig meget ud af det. Så er de jo livlige i den alder, de studerende, så de giver jo også en anden form for liv til stedet, ikke? Sammen med min medstuderende Lasse, så har vi arbejdet på en udstilling, som hedder Som det blå. Og det er Torben Schønherrs udstilling af samlede værker af tegnestuen gennem årene. De har jo virkelig været en gevinst, så jeg synes, det har været en god oplevelse at have dem her. Og bestemt også noget, jeg vil anbefale. Det varmer da helt vildt at vide, at folk synes, det er et ret sted, det her. Og de opgaver, vi laver, er så spændende, at de gerne vil tilbage og gerne vil fortsætte med at høre, hvad vi laver. Det at komme ind i det her kæmpe rum og se de her kæmpe billeder 2x3 meter hænge, som vi har siddet og placeret på en tegning ved vores skrivebord. Det tror jeg bliver rigtig sjovt at se, hvordan ens arbejde er blevet til virkelighed.